Jeg hedder Rasmus. Jeg holder med Real Madrid, men også FCK, og jeg skal interviewe Josef Tutu. Holder du også med Real Madrid, eller bare mest Ronaldo, du kan lide? Altså, jeg vil ærligt sige, at jeg også er fan af Real Madrid, men mest af Ronaldo. Har du nogle andre store interesser end bare fodbold? Altså, jeg spiller meget computer, så det, jeg laver ud over fodbold, det er, jeg spiller et spil, der hedder Hon. Det er Warcraft, så jeg spiller også Warcraft. Hvem forholdet synes du er din bedste homie? Altså, der er mange at nævne, men Bashkim har jeg kendt længst tid, så det må nok være Bashkim, som jeg kender allerbedst, og der kender mig allerbedst. Okay. Som barn havde du så et fodboldidol, eller? Ja, jeg har haft mange. Det er sådan blevet forskelligt nu, men jeg har altid haft Cristiano Ronaldo, siden jeg var helt lille, men nu var jeg blevet lidt mere voksen og set lidt mere fodbold, så er Pogba og Zlatan også kommet ind i billedet. Hvem vil du sige, at den største kamp, du har spillet med i, er det mod Real Madrid? Altså, jeg ved ikke, om det er den største kamp, men måske er det den største kamp på papiret, men jeg synes, den fedeste oplevelse var, da vi slog Galatasaray i Parken 1-0, hvor jeg også spillede. Så måske den største kamp på papiret vil nok være Real Madrid. Okay. Jeg hører, du spiser meget kebab. Hvor synes du er det bedste sted? Altså, jeg er blevet stamkunden hos noget, der hedder Køsim på Nørrebrogade. De laver god shawarma, så jeg vil anbefale folk, der ikke spiser så meget shawarma, at starte at spise på noget, der hedder Køsim. I din kampe, prøver du så på at drible som Ronaldo? Ja, jeg prøver ikke at drible som Ronaldo. Jeg prøver at drible som mig selv, men jeg har selvfølgelig også set video af Ronaldo, hvordan han gør. Så selvfølgelig lærer jeg lidt af de bedste spillere i verden og ser meget fodbold og se, om jeg kan lære lidt af dem. Hvad er det fedeste, at jeg spiller i FCK? Det fedeste er, at jeg har været FCK-fan i hele mit liv, og det har mine forældre og min familie også. Så en klub, som jeg har fulgt, siden jeg var en lille dreng, og det ligger i byen København, og jeg bor tæt på parken, så jeg kan ikke få langt mere. Hvis du ikke kan blive fodboldspiller, hvad tror du så, at du kan blive? Det er svært at sige. Jeg har nok blevet. Jeg har altid interesseret mig for computer, så måske har jeg blevet IT-supporter, måske. Så hører jeg også, at du kan vinde Ballon d'Or. Hvornår tror du, det kan være? Jeg tror faktisk, jeg er ret tæt på lige nu. Det går godt, så jeg tror, jeg er godt på vej til at vinde den. Næste gang, så håber jeg på at blive nomineret. Tusind tak for de gode spørgsmål. Ja, det var nogle spørgsmål, som jeg godt kunne svare på, fordi at jeg godt vidste, at det har noget med fodbold at gøre, og Ballon d'Or, så tusind tak for spørgsmålet. Kampen sparkes i gang af Unibet.